Hej og velkommen til den her video. Den her video, der skal jeg lægge telefonen deroppe, og så skal jeg prøve at skyde ind lige under telefonen, så I kan se de mål, jeg laver. Og det bliver rigtig sjovt. Lad os komme i gang. Så er du klar? Ja, første skud. Ja, det næste skud. Min far, telefonen ligger der og optager. Ja, allerede. Det var bare lige min far, men farvel. Vi ses til næste video.